Mit navn er Jes Kasserbæk. Jeg er instruktør på Skammerens Datter 2 Slangens Gave. Og jeg spiller Dina, og mit navn er Rebecca. Kom med os rundt. Det er jo sådan et sted, hvor Dinas familie bor og handler. Og så nogle mønter. Åh oh, ja, og her der er din løn. Tak. Her sælger vi alt godt fra haven. Lidt urter og lidt... Og lidt fuglekeramik. Det er våbenmesteren, der har snittet det. Det er det. Det er våbenmesteren. Når filmen engang kommer på VOD eller Blu-ray eller DVD, så kan man måske spotte den her i en anden scene. Herovre der er en bar, der drikker Nicodemus på et tidspunkt. Spillede Jacob ofte på. Ikke lige mig det her. Det er heller ikke lige mig. Jeg er vegetar. Det er faktisk begyndt at lugte det her. Eller, jeg ved ikke, hvad det der er. Det er komæv. Hvor meget skal du have for at spise det? Og svinehoved. Ej, det er virkelig ulækkert. Det er ikke så lækkert. Vi har også et levende dyr på sættet. Vi har faktisk flere. Det er ikke den der. Nej, det er nej. Den står herovre. Vi er bange for den, ikke? Ej. Nå, ja, jeg laver min egen stunts. Tak fordi I kiggede med, og håber I ser filmen, når den kommer i biografen. Ej.